Rebound Sergio Guardia. Okay, så Vitus, han har ikke set den, og så har han den. Og Murphy, no! Og det ender perioden på signalet. Alex Murphy sat op af Marius Castellanos, som i lang periode faktisk ikke var klar, og han havde bolden. Ja, fantastisk afslutning her. Lad os se, Bolin når det. Den var i, og så var den helt ude, og på en eller anden måde, så kravler den tilbage i. Og den tæller altså 3 point, der er ikke nogen, der rører den. Og lad os se, om det ikke kan blive en Andreas Jakobsen. Det bliver Brandon Penn, 3'er. Brandon Penn på signalet, værsgod. Brandon Penn. Tegnet og tilrettelagt af coach Ville Tummenen. Og samtidig har Bakken brug for alt den støtte og det kredit, de kan få. Lærke i hjørnet. 3 point. Thomas Lærke med sin 3. træer. Og Tummenen på sidelinjen. Han raser altså derude. Afsted. 7 sekunder. Andreas Jacobsen med 5 sekunder. Så sæt. Det er han gjort. Ja! Andreas Jacobsen, 4,5 meter bag trepunktslinjen. Her kan den altså loppes ind til Potter, som kan tippe den i. Vi lader den tælle. 3 point, Mathias Bak Christensen. Og så kan det godt ske, at du vil have det strip til at vare lidt længere, men det her, det var altså Ries til egen røv på det sidste minut. Jonel Smith. 2 point, og Svendborg tager føringen. Og vi altså ser Jonas Schmidt i en studie i balance. Ja, og dribble moves. 5 sekunder. Jacobsen med en 3'er. Ja! Andreas Jacobsen! Værsgod! Han serverer endnu en! Prøv lige at se her. Han når lige præcis at sende den afsted. De er bagud med 3 point. Der er 10 sekunder nu. Alexander Bak. Og det tager for lang tid, det her. Han skal gå efter den en dyb træer. Alexander Bak, han scorer! 3 point! Tiden stopper. 3 sekunder. Alexander Bak med sin 3. 3 point scoring i 4. periode. Sender den her kamp i omkamp. En dyb træer. Han har ramt en her en meter dyb. Og den der, den får lidt mere bue på end sædvanlig. Og så har vi altså en helt lige kamp. 77-77. Taylor for hjørnet. Det er tøft, det der. Taylor Darby, 2 point på hjørnet. Det tog om 2 sekunder, han rørte bolden, fyrede den af. Luciano de Souza, 3 point for sejren, den kommer der. Nej, og Balcon vinder med 1 point. Så vi fik altså 3 skud for at vinde kampen på de sidste 4 sekunder, Jesper. Fantastisk afslutning her.